det. Hej. Welcome to my brand new website. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Happy Wheels. Så der kommer nogle nye level, så vi skal spille. Yay! Det er lidt gay, men okay. Den der teamwork mission 0. Nej, men den har jeg spillet. Ja, der er bare noget på news. Ja, ved. Der er lige noget, jeg skal tjekke igen. Sådan. Okay. Toilet attack. Hvad er det? Ja. Oh shit! Nå. Far, du må ikke dræbe mig. Bare roligt, jeg dræber ham ikke. Woohoo! Ah! Far! Hvad? Du klarer den da. Det tror jeg ikke, jeg tror jeg død. Det giver jo ingen mening. Hvordan kan du så være i live? Ja. Nej! Far! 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 Åh, bitch. Jeg prøver igen. Ui! Der var i hvert fald et toilet. Ja. Far! Nej, vi ses. Ah! Nej, bike! Bike! Nej, jeg redder dig. Bike! Tag min arm. Men jeg har ikke nogen tilbage. Du har ret. Okay, bike! Jeg hjælper din penis. Okay, prøv igen. Far, prøv nu ikke at kysse ham igen. Eller... Nej, ikke massage. Ikke massage. Jo, massage. Det er klart det her. Jeg kan ikke rejse mig. Det er bedre. Han er kun med til 2 ben. Det skal ikke noget. Se! Det hele er fint. Ja. Jeg kan ikke komme igennem. Pis! Jeg tror, vi skal have en ny stemme til den nye. Nej, far, du må ikke gøre det. Søn. Hold mund. Far, du træt ham. Woohoo! I'm free for my fucking father. Hvordan kan du snakke engelsk? Det bliver ikke. Kører afsted. Solo style bitches. Woo. Ja. Solo style bitches. Woo. Ja. Woo. Ja. Har vi dig en arm. High five. Closer. Take me. Ja. Nej, hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det ikke? Nej! Ja, bike! Yes! Sidste gang. Nu er du en svane. Ja. Jeg hørte ikke en skid. Bike! Nej, bike! Kom tilbage til mig. Bike! Jeg så dig. Bike? Den er ikke her. Pis. Jeg tror, vi skal prøve med en anden karakter. Så prøver jeg. Nej. Flyt dig, broder. Jeg har ikke brug for dig. Broder. Woohoo! Broder. Okay. Okay. Woohoo! Hvorfor? Dække det så, Klein. No toilet paper.
Ah! Ah! Ja, der er ikke. Please ask me a question, okay? Jeg har brugt de advice. Nej, du får ikke. Ja. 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 Dumt. Ja. Ikke lige hvad der på den. Ja. Ninja fish. Ja. Jeg venter. Jeg spiser pizza. Jeg venter stadigvæk. Hvad er det? Sikkert for et sløvt. Men jeg tror, det var episode for i dag. Like og favorite, like og farve til favorit, folk til favorit, hvis I kunne lide det. Så skal I komme med i Super Saiyan Konger, og jeg ser i næste episode og video, jeg laver. Det var nok det. Farvel.